Jeg er Jacob Alsing, og jeg arbejder for Michaela, og har gjort det i 3 år. Min titel er driftschef eller operations manager, og jeg står sådan set for alt, hvad der handler om drift. Jeg tror, at mit gode råd ville være, at hvis man skal vækste, så bliver man nødt til at tage nogle chancer. Man bliver nødt til at ture og satse lidt for at komme videre med det, man laver. Men man skal også gøre det fornuftigt. Så hvis man oplever, at man går en retning, der ikke helt er den rigtige, så skal man også være klar til at justere sin plan. Jeg tror meget på, at det er mennesker og idéer, der skaber skalering. Og jeg tror meget, at det handler om at få sat de rigtige mennesker i de rigtige projekter. Sådan så, at man udnytter folks ressourcer bedst muligt. For os er vækst ikke nødvendigvis noget med størrelse. Det er ikke nødvendigvis noget med større kontorer eller flere mennesker. For os der handler vækst om at blive ved med at forny os selv. Det handler om at blive ved med at bringe nye ting til bordet. Ting, som andre folk synes er interessante, og som vi selv har det godt med at lave.